Kilometer fra Nørrebro i den københavnske plade af overfald og uro. Vest erklærer nærmest bydelen i undtagelsestilstand og overvejer at flytte fra området. Harmonien er total denne eftermiddag til kirke, men ud på hovedet lader hele pres frit spil på hverdag uro fald. Så føler man virkelig, at der er jo ingen almindelige mennesker, der har lyst til at gøre. Selskabet Movia for nylig midlertidigt stoppede busdriften til Tingbjerg på grund af uro, føler Ulrik Fogel sig som gidsel i sin egen bydel og overvejer derfor nu at flytte. Grænsen er ved at være tæt på, det vil jeg sige, og det gælder for rigtig mange mennesker herude. Det er området her omkring det lokale supermarked, der har været hårdest plaget af overfald og røverier. De her gennemgange, som også er meget mørke, og det er så gerne der, nogle af de der ballademager gemmer sig. Og det gør det jo så også meget uoverskueligt for folk, når de kommer gående. Du ved jo aldrig, om der så lige kommer sådan en lille trup ud. Folk tør simpelthen ikke komme, fordi de står udenfor og laver ballade. Også når folk går herfra igen. Ja, hvad for noget ballade? Jamen, de passer folk op og røver dem og stjæler deres penge. Og udenfor er nogle af de såkaldte utilpassede unge i gang med at få dagen til at gå. For de keder sig, siger de selv. Så når I render rundt, og I keder lidt, og I laver lidt ballade og så videre, har I sådan tænkt over, hvad det sådan betyder for folk? Ja, nu har vi, men vi gør det ikke mere så meget, og vi prøver at stoppe de fleste af os. Så er det slut med at lave røverier og lidt hærværk og lidt ting, så er det slut med det? Ja, en gang imellem, så er det okay, måske, men ikke altid. Så... Hvorfor er det en gang imellem okay at lave lidt ballade? Fordi der er heller ikke så meget at lave herude i Tingbjerg. For et år siden blev der sat ild til det lokale klubhus, og det er stadigvæk ikke bygget op, så de unge har intet at lave om aftenen. Men der er ligesom ikke rigtig nogen, der gør noget. Men vi føler også meget overladt til os selv, fordi der er også folk, der har haft indtryk af, at når man ringer til politiet, så er de ikke særlig hurtige med at komme. De tager det ikke særlig seriøst, når det er Tingbjerg, det drejer sig om. Det er selvfølgelig i sidste ende et ressourcespørgsmål, og også en polititaktisk overvejelse, hvor vi skal placere vores nærpolitistationer henne. Kunne det så ikke være en idé at placere noget i Tingbjerg i virkeligheden? Det kan det godt være, men det er da ikke noget, vi bare skal gøre på grund af en her og nu situation. Det skal vi gøre på baggrund af en moden overvejelse.